Også dyrt at søge dig en bilans. Men hvor er vi henne? Og hvad laver du? Og hvad var det? Vi er i Siam. Vi sidder på bryggeri, fordi Kasper han skal have sin daglige skøbe. Vi skal jo helst være nogle ordentlige kvalitet, fordi ellers så går han jo ned. Og så tænker jeg, at han er mærkelig igen, fordi han er på fil. Og grunden til, at du filmer, er faktisk, vi er ved at... Grunden til, at vi filmer, fordi det regner helvede. Det var ikke mig, der trykkede pause der. Det regner helvede til. Kasper, vil du være sød og vise regnen i poolen der? Jeg mener, hvor du afslutter. Nå, ja, men det er jo en nat. Og så godt. Skål. Skål. Nå. Skål. Perfekt.